Marianne er en travl mor. Hun er vant til at tage sig af familiens problemer, men i den senere tid har hun ikke selv haft det særlig godt. Hun føler sig mæt, selvom hun ikke har spist særlig meget. Hendes mave er mere oppustet end normalt, og hun føler sig tung i maven. Selvom hun er en smule bekymret, kan hun ikke lide at besvære lægen, og der sker så meget lige for tiden. Heldigvis falder Marianne over Opdag-testen på KIO Online. Opdag-testen giver Marianne mulighed for at holde øje med de bekymrende symptomer. Oppustet mave, appetitløshed og daglig tyngdefornemmelse i maven. Hun bruger kun 1 minut hver dag på at krydse af, hvordan hun har det. Nogle dage senere, hvor symptomerne stadig er uændrede, har hun noget at vise lægen, som kan hjælpe med at forklare, hvordan hun har haft det. Det er en stor hjælp til at finde ud af, om hun har behov for flere undersøgelser. Skønt risikoen for at få æggestokkræft er lille, bliver sygdommen ofte opdaget sent i forløbet, fordi symptomerne gemmer sig bag almindelige gener forbundet med ufarlige tilstande. Opdag-testen er udviklet for at gøre det lettere for kvinderne selv at finde ud af, om de bør gå til lægen, og for at lægen kan vurdere, om symptomerne bør føre til yderligere undersøgelser. Tag Opdag-testen nu, hvis du har O for oppustet mave, P for påfaldende træthed, D for daglig tyngdefornemmelse eller mavesmerter, A for appetitløshed. Og glem nu ikke at gå til lægen. Hjælp dig selv med at få foretaget den rigtige undersøgelse på det rigtige tidspunkt.